bevægelsesmængden er den defineret ved P for impuls, M gange V, så massen gange hastigheden, hvor vi ud fra Newtons anden lov ved, at for partikler ved kollision må der gælde, at F race er lige med M gange A, hvor vi så kan omformulere det her til M gange D dV over dt. Og det kan også M gange V over dt. Og det kan så videre omskrives til D parentes M gange V over dt, hvor det så giver den her dp over dt. Så for tidsafhængige masser må der gælde, at dp over dt, og for konstante masser må der gælde dp over dt, og for tidsafhængige masser så må der gælde, at f race er lige med gange. Vi kigger på to partikler, som kolliderer, og det er de to partikler, og og de kolliderer med kræfterne for den ene F1 og for den anden F2. Og vi ved af Newtons tredje lov, at de kræfter de er lige store modsatrettet. Og vi antager altså, at der ikke er andre kræfter, der påvirker den her kollision udefra. Og ved at vi antager det, ja, så kan vi så sige, at den samlede bevægelsesmængde for den her kollision her er P, som står for bevægelsesmængden, lige med P1 plus P2. Og som Sarle han viste før, så fandt vi ud af, at man kan sige dp over dt. Og når vi så viser her, at p er lige med p1 plus p2, så kan vi så dele den her op og sige dp1 over dt plus dp2 over dt. Og det er så også lige med den samlede, eller den resulterende kraft for det ene partikel plus den resulterende kraft for den anden partikel. F race og F2 race. Ja, og det er også lige med F1 plus F2. Sådan her. Og da F1 plus F2, da de to kræfter de er modsatrettet, så ved vi, at det her det giver 0. Den F1 plus F2, og derfor kan vi så sige, at dp plus dt, dp over dt er lige med 0. Og det her det betyder så, at bevægelsesmængden den er konstant, altså p er konstant, og den er bevaret gennem hele kollisionen. Og det var også det faktum, vi sådan skulle bevise her, at når to partikler de kolliderer, så er bevægelsesmængden bevaret gennem hele kollisionen. Og hvis vi nu kalder hastigheden for den ene partikel før kollisionen, den kalder vi for U1, og for efter kollision kalder vi den for V1. Og det samme gør vi for partikel 2, kalder vi den
for før kollision U2 og efter V2. Så kan vi så opskrive den her ligning her, som hedder M1, M1 gange U1 plus M2 gange U2. Det er så lige med M1 gange V1 M2 gange V2. Sådan her. Og det kan vi så bruge til at senere beregne hastigheden for et projektil i et havlgevær, som laver en kollision med en træklods. Yes, vi har så lavet et forsøg op, hvor vi har skulle beregne mundingshastigheden ud fra et havlskud af havlgevær. Hvis jeg så kan lige lave en lille forsøgsopstilling. Så har vi tegnet et rigtig flot havlgevær her. Yes. Og så skød vi så et lille projektil her. Og så ind i en træklods. Og så skulle vi så beregne mundingshastigheden her for havlet. Og det gør vi så ved, at vi har så haft nogle forskellige givende data. Og så på den klods her, den kørte så på sådan en skinne, og der så også havde sådan en sensor her, hvor der var sådan en lille lyskilde, der går op her. Og så skulle du så køre sådan en lille sådan blad på her, for den ligesom, hvor lang tid det tog for den at komme forbi. Og det tog så 135 millisekunder cirka. Og så har vi så vejet træklodsen, og så har vi vejet havlet. Det der, og så massen på havlet lige med, det er så 0,5 gram, og så har vi store M, det kan vi så sige, at det er massen på både klodsen og havlet til sammen, og det er jo så 299,63. Så skal jeg lige noget her, det giver ingen mening. Yes, og så stykken, altså bredden på det blad her, fordi hvis vi ser det ovenfra, så der sidder sådan en lille lysting der, og så kommer den fan her, den kommer så ind over, så er det så tiden det tager for den her fan og passe over lyskilden. Det vil sige, at bredden på den her, den har vi så fået til 2,4 cm, eller også lige med 0,02. Kommer så lige lidt flere decimaler på. 2424 meter. Og det gør vi så, fordi at det passer lidt bedre med vores enheder. Yes. Og så når vi skal beregne mundingshastigheden, så kan vi skrive det her op, hvor vi skriver massen havlet gange U plus massen af klodsen gange V. Og det er så lige med, det kan vi så omskrive, hvor det er lige med store masse gange V, hvor store M det så er, det så er massen af havlen plus massen af klodsen. Og vi kan så sætte V her, der står så U her, og det her det er V. Hvor V det kan vi jo sætte til 0, fordi at klodsen den så er stillestående fra starten af, inden vi skyder den. Ja, og så kan vi jo så omskrive det her, sådan vi ligesom får
så vi får isoleret U. Det er det, vi gerne vil finde ud af, og det gør vi blot ved at sige. Og så kan vi så opskrive den her formel, hvor det er massen af hagl gange udmålingshastigheden plus massen af klodsen, og så den hastighed, den har til at starte med. Og den er så 0, og det er så lige med massen af både hagl og klodsen gange V. Og det kan vi så omskrive, sådan vi får U, og det er så lige med U lige med massen gange V divideret med massen af haglet. Ja, så kan du så flytte det ned, sådan at der står U. Sådan at der står M divideret med massen af haglet gange V. Og så har vi så sat de her forskellige data ind, store M og massen af haglet, og så gange V, hvor at V det er lige med delta strækning over delta tid, hvor det her det så er delta tid, og det her det er delta S. Og det har vi så fået til hvor mange meter i sekundet. Okay, der har vi så bare sat det ind, sådan at der står 0,02224 meter divideret med GG divideret med 135. Så er jeg så rundt det op, sådan at det er 0, hvor mange sekunder er det? 0,135 sekunder, og så får vi så et fart ud i meter per sekund, og det er så V her, og så ellers har vi bare sat store masse ind, som er det her i gram, og så massen af hagl hernede, som er 0,5 gram, og så har vi så fået U til at være 107,53 meter. 6-7 meter i sekundet. Og det er så udmålingshastigheden på haglet, det vil sige den hastighed, som haglet har lige her, når det bliver skudt ud af kværet. Yes. Og så skulle vi så også finde, vi skulle finde beregningen af Q-værdien for kollisionen, hvor det så kan beregnes som, at det så er den energi, som det har før, og så den energi, det har efter. Hvor at det kan vi jo så hvor at den kinetiske energi, den er jo så lige med en halv gange massen gange farten i anden. Og for at få det her, så er det jo, så opskriver vi den her 2 gange, hvor at delta E det så er lige med en halv gange massen af haglet gange U i anden minus en halv gange massen
af klodsen overhavlet gange V, som vi så også har beregnet tidligere. Som jeg også viste lige før. Og det bliver så i sidste ende. Det giver så i sidste ende cirka 2886 joule.